Danmarks bedste producer. Ja, ja. Skal vi være venner? Bolle venner. Kom hjem til mig, så kan du se, hvordan det ender. Tænder dig. Fuck op, jeg kaster, når jeg kan fuck med din krop. Jeg elsker, når du kommer hjem til mig. Ikke endnu! Det første løgnen, men du fucking får din vej, for vi baller. Ja, vi knipper. Du sutter, jeg lægger. Du er min fucking bolle. Nej! Jeg hopper. Kan du da? Det rammer sgu af jorden. Nej, det er mig, der hopper. Helikopter. Ej, jeg er lige på snittet. Du er min fucking bolle. Min fucking bolle, Det er bare lækkert at være bollevenner. Man kan bare fucking knippe. Nogle gange vil jeg bare gerne have en pige at være sammen med. Kun som en boldven. Kun som en boldven. At være en fri fugl, det er det der tænder mig mest. Jeg er altid nummer 1, fordi jeg boller med flest. Det er sådan det er. Kan jeg ikke lade være. Vil du være kaster, så bare lad være. Hey, hey, hey. Bollevenner, boller bedst. Det er sådan det fucking er. Jeg er en nasty motherfucker. Ja, det er sådan jeg fucking er. Jeg elsker, når du kommer hjem til mig. Ja, det er simpelthen. For lige luk den nuki hul. Og ellers har vi rip it open. Cristiano Ronaldo, Niga. Ja. På dagen der skal være møder, så plejer vi som rent at gå på de fællesradio. Det skal vi ikke længere. Jeg kan ikke komme hjem. Ja. Ja, okay. Så ring til farfar. Jeg kan ikke gøre noget ved, at han slår dig. Ja,